Le Chateliers princip siger, at hvis man foretager et ydre indgreb i et ligevægtssystem, så vil det fremkalde en forskydning, som formindsker virkningen af indgrebet. Og kigger man på ammoniakreaktionen her, hvor vi har et molekyl dinitrogen, altså kvælstof i gasform, og 3 molekyler dihydrogen, så brint i gasform, så får man 2 molekyler NH3, altså ammoniak i gasform. Så ser vi, at vi på venstre side har 4 molekyler, og på højre side har 2 molekyler. Og skal der opnås lige mange partikler på hver side, så må det betyde, at tælleren i reaktionsbrøken, hvor man skriver reaktionsproduktet op i tælleren og reaktanterne i nævneren, så må det betyde, at tælleren i reaktionsbrøken skal være større. Og det bliver den, hvis man øger trykket. Der sker det, at hvis man øger trykket, det vil sige formindsker volumen, så vil stofmængdekoncentrationen øges. Og vi vil få, at ligevægtskonstanten bliver større end reaktionsbrøken, og der vil dermed ske en forskydning af ligevægten til højre. Sker der derimod det, at vi formindsker trykket, altså gør volumen større, så vil stofmængdekoncentrationen også formindskes. Og i den situation, så vil reaktionsbrøken blive større end ligevægtskonstanten, og ligevægten vil forskydes til venstre. Hvis man kigger på ammoniakreaktionen i forbindelse med temperaturpåvirkninger, så vil man se, at så er ammoniakreaktionen eksoterm mod højre, det vil sige, den er varmeudviklende, og den er endoterm mod venstre. Hvis der sker det, at man hæver temperaturen, så vil der ske en forskydning i den endoterme retning, eller endoterme reaktionsretning, og det er altså en forskydning til venstre. I det tilfælde så vil ligevægtskonstanten aftage. Hvis man derimod sænker temperaturen, så vil der ske en forskydning i den eksoterme reaktionsretning, og det er altså mod højre. Og i det tilfælde så vil ligevægtskonstanten vokse. Som sagt så var reaktionen mod venstre endoterm, og som jeg forstod det, så er det fordi det kræver energi og varme for at kunne sprænge eller bryde de stærke trippelbindinger, eller den stærke trippelbinding, der er mellem nitrogenatomerne i dinitrogen. Og det skulle være alt for nu. Jeg glemte for øvrigt at sige, at ammoniakreaktionen, som er eksoterm, vil påvirkes på reaktionshastigheden, hvis man hæver temperaturen. Det vil sige, at reaktionshastigheden vil stige.